Der var den fandme. Det var den, jeg havde i der tidligere i dag også. Som var lige ved at lykkes. Det er solo-kørsel, mand. God damn it, Baus, mand. Helvede, pinch. Var den ind? Hvad? Det havde jeg rørt. Det er for sent, du scorer der. Jeg rammer den ikke her, jeg rammer ham ind i den. Det her, jeg fyrer ham ind i den. Nej! Det var fucking close, det der. Oh yeah! Follower backwards goal. Jeg overvejede, om jeg skulle lande den her, men så tænkte jeg, Go for it. det er sgu fedt, at Det er noget med baghjul. den der var så høj. Hop op. Nej! God fucking damn it, man. Holy fuck, jeg får den lige rettet til, så jeg rammer den igen her. The dongo her, like, bam, like bitches, please. Bare fuck it up big time i dag. The saves, man. Var der mere bitches? Got him.